Hvad er doping, og hvorfor er det farligt? Doping er et fænomen, der forekommer i sport med det formål at forbedre idrætsudøvernes præstationer. Doping er desværre meget udbredt i den professionelle sportsverden, og især i sportsgrene, som kræver mange kræfter og udholdenhed. Disse sportsgrene er blandt andet cykling, ski, hvor specielt langrend, atletik og vægtløftning. I hestesport har der endda været flere tilfælde, hvor hestene har været dopet. Doping er i bund og grund særlige metoder, der forbedrer kroppens evne til at forsyne musklerne med ilt. Ved at tage doping påvirker det ens muskler ved at tilføre ekstra ilt til musklerne, og den tilførte ilt gør, at ens musklers udholdenhed forøges. Rigtig erfarne dopingmisbrugere, som for det meste er professionelle sportsfolk, bruger højdetræning eller EPO måneden før deres konkurrence, og hvis de er rigtig erfarne, doper de sig med deres eget blod dagen før konkurrencen, så det bliver sværere at finde de ulovlige stoffer i blodet. Træning højt oppe i bjergene, hvor luften er tynd, er helt lovligt og meget udbredt i sportsverdenen. Når kroppen mærker, at den mangler ilt på grund af den tynde luft, går nyrerne helt naturligt i gang med at producere mere af hormonet erythropoietin, som bedre er kendt som EPO. Den forøgede mængde EPO påvirker knoglemarven til at danne flere røde blodlegemer, hvilket gør, at blodet bedre kan binde ilten i kroppen og føre det ud til musklerne. Fysiske konsekvenser. Doping er 20 gange så farlig som at ryge, i forhold til forkalkning af ens blodårer. Man kan desuden opleve kramper eller sammentrækninger i hjertets blodårer, som skader hjertemusklen. Det kan forårsage celledød, bindevævsdannelse og væskesamlinger. Udover det kan hjertet blive forstørret, og det kan føre til hjertestop. En af de farligste bivirkninger for steroider er, at mens testosteron omdannes til østrogen, så de kan blandt andet udvikle bryster, der aldrig forsvinder. Når kroppen bliver tilført meget kunstigt testosteron, kan kroppen ikke skelne mellem det tilførte og det naturlige. Så kroppen stopper med at producere testosteron, og testiklerne kan skrumpe, og produktionen af sædceller stoppe. Steroider kan også give cyster på leveren og medføre skrumpelever og leverkræft. Doping er også farligt for psyken og omgivelserne. Med indtag af steroider ser man ofte en øget aggressiv adfærd, og blandt de mest almindelige psykiske bivirkninger er humørsvingninger, voldelighed og ukontrollabel adfærd. Misbrugerne mister ofte kontakten til venner og familie, da de bliver aggressive og opfører sig som en anden person. Nogle rammes også af en meget svær depression, og enkelte begår selvmord. Man kan også risikere at miste noget af sin hukommelse.